Spørg. Ja, den er lidt formel. En epoke er slut. Men hvor blev tiden af? Jeg føler, at det kun er et øjeblik siden, du stod på trappen på Rungsted Privatskole og skulle fotograferes sammen med dine nye klassekammerater. Ja, det skulle vise sig at være den helt rigtige skole, du kom på. For der havde børnene ingen lektier for. Vi undrede os, men vi troede selvfølgelig på dig. Du var også heldig, at du kom på det rigtige gymnasie. Der var heller ikke noget med lektier. Der var noget mistænkeligt, ved det. For hvis jeg spurgte, om du ville hjælpe mig med noget forfaldende arbejde, fik jeg altid samme svar. Desværre, jeg skal læse lektier.